Jeg forventer en rigtig intens kamp med masser af fart, også en del fysik. De har meget fysik, Porto. Kan også godt være med til, at vi måske kan knække kampen ved, at de er lidt større end os, og vi er hurtigere. Så forventer en kamp bare med høj intensitet, og så ja, forhåbentlig en rigtig god stemning. Hvor stor er vigtigheden i, at vi får 2 point mod Porto? Den er rigtig vigtig i forhold til vores videre forløb i Champions League. Det vil pynte rigtig meget på tabellen, at der lige kom 2 point. Så alle kampe er vigtige i Champions League, men den her den er rigtig vigtig, også fordi det er hjemmebane. Så vi håber utrolig meget, der kommer en god opbakning. Hvorfor skal publikum vælge at komme til Odense til Champions League frem for at sidde hjemme og hygge her i julemåneden? Ja, men det skal det da, fordi det er utrolig fedt at komme og se Champions League. Det er 2 gode hold, der mødes, og der bliver fart i kampen, og det er altid en fornøjelse at være inde og se håndbold inde i Odense. Så jeg synes virkelig, man skal opfordre i hvert fald til, at man kan komme ind og se kampen.